Vi har det her Solsejl Living, som passer på din Camelot North Dreamer Classic. Det gør, at man lige kan få lidt mere plads udvendigt. Et ekstra tilkøb til Solsejl er i fronten her. Den kommer ikke standard med, men siderne gør. Så hvis du godt tænke dig at få et helt lovet rum, så skal du huske at købe fronten. Og køber du fronten, så kommer gardinerne også med. På siderne der kommer selvfølgelig også gardiner til, så du kan lukke helt af, så du får lige lidt privatliv. Og samme slags gardiner, som du har selvfølgelig inde i norden.